SP eller K? Jeg er ikke med. Okay, du skal enten... Jeg er ikke med. Enten skal du hoppe ud af vinduet, eller skal du gå ned til mor og sige, mor, nu retter jeg sgu ned på legepladsen og spiser aftensmad. Eller så skal du spise hele din skål slik, så bare sådan ham for en mor. Så skal du Og du skal være ned spise alle dine chips, så du kommer ned til det der. Det er også nemt. Hvad vælger du? Jeg venter til at blive min chef. Må jeg ikke have noget drik? Yes, of course. Må jeg det? Yeah. I didn't say anything about you couldn't, so. Det er så lidt. Vi giver bare hinanden challenge, som vi skal vælge. Ja. Det er det, hvad den her video handler om. Ej, her kan vi ikke. Og vi venter til 10 år. Ej, vi er faktisk 12. Vi er 12 år begge to, ikke? Ja. Har du klaret det? Ikke den næste. Vi skal give mig challenges. Okay. 1. Og ud af vinduet. 2. Hop ud af vinduet der. Og 1 om bare hop ud af vinduet der. 3. Sværstand med. Det var skammet. Tredje gang, hvad er det? Hvor er det sjovt? Skift den ud med at tage ud af vinduet der. Okay, og der bliver det en smart. Vi kan det. Vi kan det.